En gang i mandag, så det er lidt spændende, om det går. Hvis det ikke går, så tager vi den bare forfra. Er det ikke enig? Jo. Det er klar på, I også? Okay. Prøv lige at give dem en hånd, så det ikke skal gøre. Okay. Nu er det snart jul, og det er bare for cool. Alle børn glæder sig til juletræ og flæskesteg. Alle børn glæder sig til julegaver. Det er det eneste, de går rundt og laver. De venter og venter til julemanden henter de gaver, som nisserne laver. Sneen der er spændende med store klokker ringer imellem til svækker. Nu er det snart jul, og det er bare for cool. Alle børn glæder sig til juletræ og flæskesteg. Jeg har ingen ekstra nummer, men ikke på ikke kan høre det. Okay, nu. Nu er det snart jul, og det er bare for cool. Alle børn glæder sig til juletræ og flæskesteg. Hey, prøv at omkvædet hedder, julen står for kærlighed. Vi ønsker det bare ved, så I må gerne synge med på det omkvædet. Vi tager lige forfra igen. 3, nu. Okay, nu. Nu er det snart jul, og det er bare for cool. Alle børn glæder sig til juletræ og flæskesteg. Alle børn glæder sig til gaver. Det er det eneste, de går rundt og laver. De venter og venter til julemanden henter alle de gaver, som nisserne laver.